Godaften og velkommen til Party News. Jeg hedder Victoria, og det her det er... Jeg hedder Stephanie. Og i aften har vi... Prinsesserne på bloggen. Jeg hedder Gidena, og det her... Claudia. Og i aften skal vi på Miami. Jeg har aldrig været der. Har du, Stephanie? Nej, jeg skulle heller ikke være der. Jeg forventer dig god musik. Godt danse, både god musik og godt tage det, så er det jo. Yes. Men så er med på Snapchat, Facebook, Instagram og YouTube. Miami ligger på Gammeltorv i København, og vi synes, det var nemt at finde. Derfor gik vi lokationen 6 ud af 6 party på party. Vi spiller blandet pop fra 90'erne til nu. Vi sætter tempoet op i løbet af aften, og det hele var ganske fint. Derfor giver vi musikken 5 ud af 6 party på party. Klubben var rigtig pænt udsmykket med to små og to etager. Der var mange sædepladser, og der var plads til alle. Rygningen foregår udenfor, som den går, og der var sædepladsen med overdækket. Og så var der også mulighed bare for en gang. Det er jo sådan, som vi aldrig var. Ja? Toiletterne, ulækker, ulækker, super nice lys, og det fungerede mega godt med sædepladser under. Derfor giver vi dansegulvet 6 ud af 6 på regnprogrammet. Der var to pigetoiletter, og ja, ikke noget spejl. Der blev gjort rent i løbet af aftenen, og vi hørte, at drengetoiletterne var endnu værre. Derfor giver vi toiletterne 3 ud af 6 på regnprogrammet. Det var en vild aften, mand. Miami var et nice sted. Med det eksotiske look er det et godt sted at tage hen, hvis man savner samarbejde. Musikken spillede, menneskerne var nice, sødt personale og lækkert rygeområde. Og så havde de forresten også et fodboldbord. Desværre trækker toiletten lidt ned, derfor giver vi hele 5 ud af 6 pejl på pejlbord. Conversation and here to see.